Og så er jeg tilbage igen. Vi skal overhugge det her træ. Simpelthen. Lige med det samme. Der er ikke noget tid at spille. Og så skal der placeres nyt. Sådan der. Vi skal også lave den der cobblestone generator, så den står herover. Jeg tror, jeg vil samle lavaen op. Og så gøre det, inden jeg begynder at hugge øen væk. Ellers får jeg sådan nogle klamme lava ting hele vejen ned. Siden. Sådan klamt noget. Og det kommer til at tage helvedes masse tid at fjerne. Så det gør jeg ikke. Godt at være selvforsynende med æbler. Hvad var det jeg skulle? Sådan der. Så skal vi have cobblestone. Og så tror jeg vil lave sådan en op. Så skal jeg bruge den her. Hugger den her blok. Sætter en blok der. Nå, så skal jeg stadig længere ned. Sådan der. Sådan der. Så er det ellers bare med at begynde at smadre den her ø. Nappe al jorden. Ja, vi kan kalde det. Og det overgår jeg altså ikke at lave en skovl for. Eller hvad gør det? Det gør jeg måske. Tror jeg gør. Totalt doven. Jeg skal bruge en skovl til at hugge jord. Ej, det er fuldkommen dumt. Totalt spild. Men jeg gør det alligevel. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg har den her. Sådan der. Så sætter vi simpelthen vand her. Boom. Så er det fjernet igen. Og så er du plantet igen. Og det gør jeg bare fordi jeg skulle finde en dum måde at samle den der op på. Og jeg har en uendelig stream herovre, ikke også? Jo. Der er et til træ, der har vokset. Fuck, man. Måske skal jeg lige sætte den ned, og så... Det tror jeg gør. Vi sætter den ned igen. Og så skal der hugges. Nu hugger jeg bare en masse. Kom så. Kom nu. Giv mig dem. Så skyder du det bare herud. Hvad er det for noget? Så henter jeg dem der bare. Så fjerner vi det her. Og så lægger vi den der op igen, for det var ikke det, vi skulle bruge. Sådan der. Så er jeg klar til at fjerne den her ø. Eller det der tilbage i hvert fald. Jeg kan selvfølgelig ikke fjerne den bedrock. Det må jeg lige se på. Så når jeg kommer op, så mangler der bare en hel del af øen. Så er den bare væk. Så er den blevet spist. Der er ikke noget, der står. Okay, den der står på den. Det skal den ikke. Nu er der meget mørkt. Det kan jeg ikke lide. Det er uhyggeligt. Okay, jeg grømmer ned her. Swoop, swoop. Swoopy. Så er der ikke mere her. Det er uhyggeligt. Jeg trykker op med det her jord. Og skifter hele vejen. Hvis jeg taber det, mand, er du sindssygt, så bliver jeg ked af det. Det er bare så meget værre. For der er bare ikke, du kan bare ikke få mere af det. Jeg tror, jeg har mistet én jord, og det var oppe i
2 jord. Fuck det. Det var der skulle. Den ene var lige før, og så var den anden op ved generatoren. Der skulle hugge det her. Sådan der. Ui. Fuck, det blev uhyggeligt at gå rundt deroppe bagefter. Der var sådan et hul over det hele. Jeg tror, det er den sidste. Ja, det er det sidste. Så er alt jorden blevet... Nej, det mangler den derovre. Og så har vi en lille station her, hvor vi kan kigge på Bedrock. The Holy Bedrock. Ja, der er også en jord her. Det er min. Gud. Fuck, vi har stadig græs. Yes. Det græs prøver jeg lige at sprede her. Vi skal have nogle græsblokke. Så kan jeg lave noget græssted. Vi har altid græs. Græs er ikke mistet. Så er spørgsmålet så, hvordan fuck skal jeg lave generatoren herover? Jeg skal bare lige vide, eller I skal bare lige vide, at jeg er elendig til at lave cobblestone-generatorer. Der skal være... Jeg er fandme nødt til at hugge noget cobblestone, fordi ellers er der ikke noget, jeg kan lave under, sådan så jeg kan lave en cobblestone generator derovre, fordi jeg lige fjernede det hele, og bare ind af mig. Det går helt galt for mig. Giv mig. Og nu er der også vand ud over det hele, for det er bare noget lort af det. Okay. Der skulle være lava her. Det kan vi godt klare. Lava der. Vandet var vist nok her. Så skal jeg lave nedenunder alt det der, men gud. Det bliver kompliceret. Sådan her. Og sådan der. Fuck! Det er uhyggeligt. Med min laveskål også. Den ligger lige i kisten. Sådan der. Shit, hvis jeg havde faldet ned med den. Gud, jeg ville ikke have 1000 backup, hvis nu det gik galt. Okay. Okay, det var her, der var vand. Så skal vi have noget rundt om her til at holde det. Og så skal det glide hen der, og så kommer cobblestone der. Og så skal der også være noget nedenunder her. Så, som det hele ser ud, skal vi hen og stille en masse cobblestone for kanten herover. Det er surt. Er det sådan, det er nødt til at være? Fuck, jeg er glad for at holde shift nede. Shit. Det er fucking uhyggeligt, det her. Det går faktisk ikke særlig godt. Jeg skulle have haft sådan... shit. En reservestik liggende eller sådan noget. Til sådan et her tilfælde. Lidt lava der. Skulle den gå ned her? Det tror jeg. Jeg vil virkelig bare ikke gøre sådan, så det bliver til obsidian, den der blok. Hernede under var der ikke noget, tror jeg. Ja. Og så her var der en blok. Sådan her. Og så den her vist nok gravet væk. Sådan der, tror jeg. Men det er besværligt. Hvad? Der har vi sådan en. Okay. Hvordan ser det her ud? Det ligner lort.
nok. Så skal jeg kunne stå på den her. Det er ikke det vigtigste. Men... Så vandet kommer her, den kan ikke komme op til den der. Så skal vi have rundt om her. Der. Sådan her. Det tror jeg faktisk er rigtigt. Det tror jeg er rigtigt. Det prøver vi lige. Og vand. Der. Der. Og så bliver det også morgen. Hvor lækkert. Kom nu, kom nu. Yes! Det virker. Handicappet som før, men det virker. Skønt. Hvorfor? Så kan vi godt begynde at placere dem herover igen. Hvor var det, de stod? Den stod sådan der. Sådan her. Der. Så det er også klaret. Græsset vokser ikke. Og min sapling fucker op. Jeg tror, jeg fjerner sapling, så den kan begynde at vokse ud. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare... Jeg tror, det virker bedre sådan. Gud. Faktisk så ville det også være umuligt at lave farme og sådan noget, hvis ikke jeg havde en nødvendig sauce. Og nu er der flere træer, der er kommet, jeg ved det godt. Jeg tror faktisk bare, at jeg fjerner alt det her nedenunder hernede. Og så er det her bare en stor platform, jeg laver. Men herover der skal lige det her til at virke. Fordi det virker ikke. Okay, og nu er den vokset. Fedt. Så kan det vokse derhen, og så videre og videre. Okay. Det her vand, det skal flyde ud, og så skal det flyde ned, tror jeg. Kan det passe? Ned der. Det. Ved jeg ikke. Prøver. Sådan der. Så skal lavaen være der. Og der kommer cobblestone der. Eller hvad? Ja, det tror jeg. Fuck. Det er det, jeg gør. Det prøver jeg. Og når jeg har en cobblestone maskine, der virker, så bliver det bare totalt godt. Jeg kunne også lave sådan en dobbelt en, så den også kører derover. Så jeg kan stå dun, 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 dun. Det vil jeg lave. Prøv at lave. Så går det dobbelt så hurtigt med at hugge. Kom nu, kom nu, kom nu. Giv mig den. Lad mig skyde den væk. Så brænder det bare. Var der noget hernede? Nej, det var der ikke. Så lavaen skal være på den her blok. Det vil sige, at vi er nødt til at fjerne den her også. Den skal være der. Sådan der. Sådan her. Jeg prøver at gøre det sådan, så jeg bruger mindst muligt cobblestone. Så er 2, 3, der er vokset. Og så skal jeg stå der og hugge det. Så kommer cobblestone der, og jeg står der og hugger det. Det tror jeg, at det... Og så virker det, eller hvad? Ja, måske. Det burde det. Jeg skal bare lige fjerne de lortetræer. Nej, nu skal jeg tale pænt om det, der holder mig i live. Det er nogle søde træer. De er meget fine. Fine træer. Jeg skal ikke tage det personligt. Bare... Jo, jeg skal tage det personligt, når jeg står i vejen for mig. Fordi så er det virkelig irriterende. Sådan der. Så bliver der bare hugget igennem.
Sådan der. Der. Hen med træet i kisten. Kom med en sidste sapling. Kom nu. Sapling. Og den placeres der, tror jeg nok. Og så henter vi. Så henter vi lave. Swoop. Den her låner jeg lige. Ja, det virker. Halleluja. Placerer bare saplings. Ud over det hele. Så putter jeg bare vand i dem her. Det er jo lidt sådan noget oven i hinanden. Totalt meget. Så laver jeg en farm hernede. Totalt random. Så begynder jeg allerede nu at farme. Det... flyt dig lige. Jeg er lige i gang med noget. Så tror jeg herover, her hvor jeg står lige her omkring nu. I den her ende, der skal være træfarm. Fordi dernede der er det sådan lidt irriterende, at der er træer hele tiden oven i mit hoved, når jeg skal bruge den. Så nu vil jeg lade være med at plante flere træer i den her ende. Jeg vil bare hugge dem ned. Sådan der. Dunk. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hele tiden skifter. Jeg skifter hele tiden. Hver gang jeg er oven på en blok, så er jeg bange for at falde ned. Skifter bare evigt og konstant. Så hernede, det bliver så farmen. Og heroppe fjerner vi alle saplings. Og så fjerner vi alle saplings. Ja. Sådan der. Og noget af det her jord skal væk. Okay, dumper det der skal jeg heller ikke bruge. Den skal jeg heller ikke bruge. Det gør hele den, og så der er skoven. Det var det, jeg skulle bruge. Mit. Okay. Hernede har vi træfarm. Og der kommer rigeligt med træ. Heroppe har vi farm. Gulerodsfarm. Eller det her. Og jeg gør det sådan, at jeg har vand herinde. Og så på de her 3 lag har jeg gulerødder. For så er der også plads til en kant og sådan. Det ser meget fint ud. Sådan der. Så jeg skal også lave en ho. En ho. 2. Der. Nej, sådan der. Der. Og så der. Vand. Simpelthen bare vand. Og så kan du stå. Jeg tror lige, jeg kan nå at blive færdig med det her, den her episode. Ho. Og så smækker vi lige noget vand ind. Kan jeg kigge igennem her? Nej. Fail. Der. Nej. Jeg kan se derind. Og så... nu er jeg nødt til at... Her pickaxen. Sådan her. Så kommer der vand. Der. Så er der vand. Og så vil jeg placere sådan der. Så den ikke går længere. Så sætter jeg der. Tager os der og der. Sætter der og sætter der. Og placerer de her 2. Så er der farm. Simpelthen. Og der er træ, som er meget stort. Så tror jeg også lige, jeg planter bare
Fuck det. Melon seeds. En der og en der. Så kan det komme derud. Sådan der. Så er der bare farm. Så tømme ryggen. Og sige tak for i dag. Ej. Vi ses i næste afsnit. Hej hej.